Lukas evangeliet kapitel 24. Jesu opstandelse. Meget tidligt om morgenen, den første dag i ugen, kom kvinderne til graven med de velluftende salver, som de havde tilberedt. De fandt stenen væltet bort fra graven, og de gik derind, men fandt ikke Herren Jesu legeme. Mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro, var der med ét foran dem 2 mænd i lysende klæder. Kvinderne blev forfærdet og bøjede sig med ansigtet mod jorden, men mændene sagde til dem: Hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her, han er opstået. Husk, hvordan han talte til jer, mens han endnu var i Galilea, og sagde, at menneskesønnen skulle overgives i syndige menneskers hænder og korsfæstes og opstå på den 3. dag. Så huskede de hans ord, og de vendte tilbage fra graven og fortalte alt dette til de 11 og alle de andre. Det var Marie Magdalene og Johanna og Maria, Jakobs mor, og de andre kvinder, som var sammen med dem. De sagde det til apostlene, men det lød for dem som løs snak, og de troede ikke kvinderne. Dog rejste Peter sig og løb ud til graven, og da han bøjede sig ind, så han linneklædet og intet andet. Han gik så hjem, forundret over, hvad der var sket. Vandringen til Emmaus. Den samme dag var 2 af disciplene på vej til en landsby, der ligger 60 stadier fra Jerusalem og hedder Emmaus. De talte med hinanden om alt det, der var sket. Og det skete, mens de gik og talte sammen og drøftede det indbyrdes, kom Jesus selv og slog følge med dem. Men deres øjne holdtes lukkes til, så de ikke genkendte ham. Han spurgte dem: Hvad er det, I går og drøfter med hinanden? De standsede og så bedrøvede ud, og den ene af dem, Kleofas hed han, svarede: Er du den eneste tilrejsende i Jerusalem? Ved du ikke, hvad der er sket i byen i disse dage? Hvad da? Spurgte han. De svarede: Det med Jesus fra Nazaret, som var en profet, mægtig i gerning og ord over for Gud og hele folket, hvordan vores ypperste præster og rådsherre har udleveret ham til dødsstraf og korsfæstet ham. Og vi havde håbet, det var ham, der skulle forløse Israel. Men alt dette kommer, at det er i dag er 3. dag siden det skete, og nu har nogle af kvinderne iblandt os forfærdet os. De var tidlig i morges ude ved graven, men fandt ikke hans legeme, og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som havde sagt, at han lever. Nogle af dem, der er sammen med os, gik så hen til graven og fandt det sådan, som kvinderne havde sagt, men ham så de ikke. Da sagde han til dem: I uforstandige, så tungnemme til at tro alt det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind i sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme ved den landsby, de var på vej til, og Jesus lod som om han ville gå videre, men de holdt ham tilbage og sagde: Bliv hos os, det er snart aften, og dagen er allerede gået på held. Så gik han ind for at blive hos dem, og mens han sad til bord sammen med dem, tog han brødet, velsignede og brød det og gav dem det. Der åbnedes deres øjne, og de genkendte ham, men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden: Brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os? Og de brød op med det samme og vendte tilbage til Jerusalem, hvor de fandt de 11 og de andre forsamlede, som sagde: Herren er virkelig opstået, og han er set af Simon. Selv fortalte de, hvad der var sket på vejen, og hvordan de havde genkendt ham, da han brød brødet. Den opstandne Jesus og disciplene. Mens de talte om det, stod han midt i blandt dem, og han sagde til dem: Fred være med jer. De blev bange og forfærdede, og troede, at det var en ånd, de så. Men han sagde til dem: Hvorfor er I rystet, og hvorfor kommer der tvivl i jeres hjerte? Se på mine hænder og fødder. Det er mig. Føl på mig og se. En ånd har ikke kød og knogler,
som I ser jeg har. Da han sagde det, viste han sine hænder og fødder. Og da de af bare glæde ikke kunne tro, men undrede sig, spurgte han dem, har I noget at spise her? De gav ham et stykke stegt fisk, og det tog han og spiste, mens de så det. Så sagde han til dem, det er, hvad jeg sagde til jer, mens jeg endnu var hos jer. Alt må opfyldes, som står skrevet om mig i Moseloven, hos profeterne og i salmerne. Der åbnede han deres sind, så de kunne forstå skrifterne, og han sagde til dem, således står det skrevet, Kristus skal lide og opstå fra de døde på den 3. dag, og hans navn skal prædike omvendelse til syndernes forladelse for alle folkeslag. I skal begynde i Jerusalem, og I skal være vidner om alt dette. Og se, jeg sender det, min fader har lovet jer, men bliv i byen, indtil I bliver iført kraft fra det høje. Jesu himmelfart. Han tog dem ud af byen, hen i nærheden af Betania, og løftede sine hænder og velsignede dem. I det han velsignede dem, skiltes han fra dem og blev båret op til himlen. De tilbad ham, og fyldt med glæde vendte de tilbage til Jerusalem, og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud.